Nedtællingen er begyndt. Der er 90 dage til det måske vigtigste valg, danskerne overhovedet skal deltage i, nemlig Europaparlamentsvalget. Det er mulighed for at få mere indflydelse på også danskernes liv og fremtid, end nogen af dem, de vælger til Folketinget. Den 25. maj er der valg til EU-parlamentet, og der skal danskerne vælge 13 politiske repræsentanter. Men selvom vi får at vide igen og igen, at det er vigtigt, så har vi svært ved at komme afsted til stemmeboksen. Knapt 60% af danskerne stemte i 2009, og det er endda det højeste stemmetal nogensinde. Det vi skal vende os til nu, er at vi har et ekstra demokratiniveau, hvor vi skal have indflydelse, fordi der er så mange ting, vi er nødsaget til at samarbejde om i Europa. Og nu har vi faktisk fået en mulighed for os som vælgere at få direkte indflydelse. Og hvad er det så, de 13 danske politikere kan i Europaparlamentet, hvor de sidder blandt 736 andre politikere fra 28 europæiske lande? Jeg kan påvirke mine kolleger i parlamentet rigtig meget som dansk politiker, og det er meget vigtigt, at Danmark er aktiv i Europaparlamentet, og man er med til at træffe beslutninger. Det virker længere væk EU, og vores skepsis på en vis udstrækning har måske også synes, at det er ikke vigtigt. Men det er jo en fuldstændig fejltagelse, fordi EU i dag med Europaparlamentet spiller en central rolle. Politikerne ved godt, at de næste 3 måneders valgkamp bliver op ad bakke. Det bliver en udfordring at få danskerne til at forstå, at EU er vigtig. Jeg tror noget af det, man skal, det er at gøre det helt konkret. Helt, helt konkret. Hvor er det, danskere på forskellige niveauer sætter fingeraftryk? Om det er landbrugspolitik, eller transportpolitik, eller EU's budget, eller en regel om det ene eller det andet af det syvende. Præcis hvor går vi ind og præger? Nedtællingen er i gang. Du har nu 90 dage til at beslutte, hvem der skal have din stemme i det vigtigste valg. Det er en søndag. Det er ikke den bedste dag at stemme på, men det er meget, meget vigtigt, at I kommer ud og stemmer, fordi den dag vælger danskerne 13 parlamentarikere, der i hvert fald har mulighed for at få mere indflydelse på også danskernes både dagligdag og fremtid.